Godmorgen. Godmorgen. Godmorgen, Smukfest. Hej, og velkommen til Smuk. Vi er ankommet. Fuldstændig forfærdeligt. Vi kan godt se skud til de to drenge, som fik til at blære nogle skure. Ja, det var en hård omgang med det. Jeg har fået en uderskrabning på min arm, fordi det var så tungt. Og der er 2 divaer, der har taget kufferter med. Det herovre. Så vi har båret frem og tilbage, men vi kom, da klokken var cirka 6 eller sådan noget, ikke? Og nu er klokken 10. Det er 10. Og vi er lige blevet færdige med det hele. Telt og alt. Vi har fået sådan telt op og pustet madrasser op og prøv at se vidunderet derovre. Fandme, vi har gjort det godt. Altså alt er der næsten, bortset fra vores spor. Så følg med. Hej hej. Nu er vi på vej til Sprittet, Som er fra vores hjemby. Den skal vi ned og støtte nu. Vi kender kun gå. Ja. Vi skal synge nu. Virkelig god aften. Så nu vil vi tænde, og vi vil kunne sove og sige tak for første aften. Godmorgen. Godmorgen. Day 2. Hej. Nu skal vi have noget morgenmad, og skal vi bare tage i gang. Vi skal til Silent Disco i dag. Klokken den er næsten 8:30. Og vi har faktisk sovet ret godt i nat. Vi har sovet vildt godt. Ja. Vi er bare totalt friske i dag. Ja. Jeg har lavet en kop med noget havregryn oven i dem. Så har jeg sådan en god fætter her. Hej igen vloggen. Nu er vi så småt gået i gang med vores første genstand. Skal vi til Silent Disco her klokken 11:30. Ja, og vi har fået besøg af Thea og Marie. Hun kommer lige om lidt. Så vi hygger bare. Vi glæder os rigtig meget til, at mig og Maddie kommer med vores bord senere. Det er faktisk bordet, der er vigtigst. Ja, det er vigtigst. Vi sidder bare her. Vi har en kæmpe plads. Så er vi på vej ind i Lidl. Vi skal se, hvad udvalget det byder på. Og vi skal til Silent Disco. Hvad var det, blev vi enige om? Ja, vi har ændret det. I stedet for 11:30 tager vi den 14:30. Ja. Ej, det er sådan lidt udenlandsk vibe, faktisk. Kommer til at blive ruineret den. Ej, det er lækkert. Ej, det her tun. Ja, det er almindelig pris. Det er billigere end det, jeg købte derhjemme. Det koster 10. Ej, det er faktisk, det er så lækkert. Det er fuldstændig sindssygt udvalg, der er her. Der er mælkesnitter, og der er kæmpe bacon. Ej, der er little merch. Og der er piger til nogen af jer. Ej, det skal vi ikke bruge. Nej, hvad sker der derovre? Det her, det er fucking fedt. Nu kan I se ud over Mark 1. Hvor vi bor. Vi bor helt dernede. Ja, det er også fint. Så er vi faktisk glade for. Så nu tilbage og lege nogle lege, tror jeg. Ja, det skal vi bare hygge faktisk, indtil vi skal til Silent Disco. Det er gode vejr. Jeg er virkelig glad for vejret. Så. Ja, det er virkelig godt lige nu. Nu skal vi have frokost. Hvad får du, Marie? Lidt leverpostej her. Lidt leverpostej. Og Thea. Agurk. For en majsemad. Ej, tun. Og tortilla. Hvad siger vi? Vi har en taste-test. Ej, det ser faktisk lækkert ud. Hvad siger du, Frida? Det er mega lækkert. Jeg synes ikke, det er så lækkert. Nej, jeg har ikke lige... Ja, men jeg har lige skrevet, så kommer jeg hjælpe helt. Sådan. Nu er det Theas tur. Nu tager vi shotsbomb. Amanda hælder op. Sådan der. Ej, det tror jeg. Så er det dig, Agnes. Så er det mig. Hej, Lærke. Nu står vi i kø
Exactly. Har du en update? Jeg har en update af, at vi skal derind i Skyborg. Yes, så det glæder vi os til. Jeg glæder mig meget med, at jeg er udenfor lige nu. Ja. Vi tager Silent Disco! Hej vlogget, Maja hun er kommet, og vi slæber alle sammen. Alle. Jeg har hår i munden. Ja, ja, det regner fucking meget. Gør det her rigtigt. Men lige så meget som det regner, lige så meget hygger vi os. Humøret er højt. Jeg tændte faktisk lige, fordi jeg lige vil lave storytime. Vi har 2 kællinger, der har prøvet at røve vores telt. Altså, lille fine telt der. Vi sidder lige 1 meter derfra. Røveriet finder sted, og jeg sidder og kigger, vi sidder alle sammen og kigger lidt undrende, fordi vi forstår faktisk slet ikke, hvad der foregår. Men der er 2 rigtige sminkedukker, der står derovre og kigger ind i vores telt. Vi tænker, hvad fanden laver I? Og så kan jeg se, at de tager noget derinde, og der går den bare, altså snoren knækker på mig. Jeg kan se, at hun går med det lille svin. Hun går med 2 shaker, og der går jeg jo efter hende, fordi jeg tænker, fandme nej. Og hun går videre, som om hun snakker i telefon, og der stopper og siger, ej, du har godt droppet det der, fordi jeg skal have de shaker tilbage. Og Amanda, hun er med som backup. Hun står lige klar til at give en så jeg siger, giv dem tilbage. Hun hvad snakker I om? Ja, det er du 2 derovre. Jamen, er det ikke bare noget, man gør? Tager man ikke bare på smuk? Nej, det gør man fandme ikke! Nope. Lad os sige opfølgende, så veninden står henne ved mig ved teltet og prøver at undskylde, fordi at det er jo fordi, hun har jo nogle efterskoleveninder, der bor lige i nærheden. Så hun troede nok bare, det var der. Og det er grund til, at vi var så hårde mod veninden. Og vi har også fået stjålet en stol. Den er væk, ja. Men shakerne er tilbage, og det er jo egentlig det vigtigste. Vi snakkede om, hvad nu bare en tun. Shakerne, dem fucker man ikke med. Ja, så vi har fået dem tilbage, og hun stod rigtig, nå, okay. Og så gik hun heldigvis. Vi gerne have dem tilbage. Vi gerne have dem tilbage, ja, det vil vi faktisk gerne. Det bliver fandme en lang uge, hvis det er sådan nogle fuckhoveder, vi skal døje med, mand. Nå, men nok om det, vi har dem tilbage, og de kommer nok ikke igen. Mig og Amanda, vi gav hende en verbal skideball, så nu hygger vi. Hallo! Nu er Bav. Ja, som vi ikke ved, hvem er. Agnes ved godt, hvem Bav er. Hun har i hvert fald lavet en sang, der hedder Kælling, og hun er upcoming til sig. Det kan fucking godt. Det bliver sindssygt, det her. Jeg lige bare fylde en Airbnb. Alle lige Johnson kig til med foden. Godmorgen. I dag er det den 5. august, klokken er 10 minutter i 10. Og det er dag 3. Og ja, vi spiser morgenmad. Og har været i bad i dag. Det er vi bare glade for. Og Maja, hun er simpelthen i gang der. Og nu flyver vores telt væk, ja. Og ja, skal vi faktisk lige opdatere. Ej! Vores OB-flag er blevet stjålet. Der Flæk, hun hørte også, der var nogen, der ville stjæle vores spor, men de synes simpelthen, at det var for flot. Altså, de ville ikke være bekendt at stjæle det. Nå, hello bloggen. Det jeg ville, det var faktisk bare, at jeg ville vise min morgenmad. Wow! Morgenmad. Og det er lige vores spejl. Ej, det er flot. Nu har de taget præsendingen af derovre. Fordi at, i dag er det blevet til windy weather. I går var det rainy, så jeg regner med i morgen, at det er sunny. Så planen er, at vi lige skal æde lidt nu, og så skal vi lige op i gear. God idé. Og vi ruller langs Bellevue i en luksuslease. Sommer giver mig det chavy. Hej vloggen. Nu er vi åbenbart lige til Tobias Kim. Fordi han kom bare lige mega random. Mega god surprise. Lige forbi kærlighed. Så
spiller han Det regner lige lidt. Små biler, en pige som mig, yeah. Kan ikke bare gå det vej. Og bare der den tid på Mogi Bar. Alle fucking liderlige rowdy. Alle fucking liderlige rowdy. Party. Det er det, Mila. Destination bliver små, og hen og til gemmer angst. En dag er gang. Jeg var Den er ved, du bliver lang. bare gør dine ting. Bare flyv for dumme. Græsmad. Rate my pose. Hej, vloggen. Vi kan lige... tak for det. Update. Okay, hej, vloggen. Lige nu, der har vi sat os over ved pigerne. Fortæl lige, hvor I er fra. Hvor er I fra? Horsens. Hej, vi ses næste gang. Det er Sambuca! Jeg tror, det er Sambuca. Jeg er lidt i tvivl. Skål, vloggen. Okay, I'ma fuck you anyway. Filmer den. Okay. Nej. Hej, vloggen. Jeg vil bare lige sige, at der var bare nogen, der ikke kunne klare os. Såret kriger. Men altså, vi må bare håbe, at hun er frisk til i aften. For der skal man op. Hej vloggen. Så har vi fået snacks. Jeg er fuld. Jeg har sovet lidt. Er nogen, der vil have jeg var simpelthen nødt til det. Jeg kunne det. Mandag, det skal til noget. Lille statusopdatering fra vloggen. Så at det går skide godt vores mission. Det går i hvert fald rigtig godt derovre. Pissegodt. Ej, vi har fået besøg. Og det Pia, vil I sige hej til vores vlog? Jeres vlog. Hej vlog. Hej vloggen. Nu er vi til fest i drengenes camp. Vlog Emma Hækkelund. Hun tager et sur en bag. Jeg ved ikke, hvorfor det er så crazy. Sådan. Hun er vild. Godmorgen. Velkommen til dag 4. I dag der er det den der er Tilde. Onsdag den 6. august. Klokken er næsten 20 minutter i 10. Og i dag der åbner pladsen. Glæder os faktisk virkelig. Fucking meget. Jeg har lige været i bad, og Amanda har ikke været i bad i dag, så det bliver så klam. Og Maddie, hun kommer også i dag. Vi ses. Hej. Nu skal I høre. Joey Moe, han er jo første kærlighed nogensinde. Så ser vi, at han er her på Mark 1. Nu er jeg til ham, og man skal komme herhen. Og så har jeg åbenbart skrevet i 2000 Så har jeg skrevet i 2005, hvor meget jeg elsker ham. Og i 2022, hvornår han laver en koncert med hans bangers, og det har han lige svaret på. Så nu skrev vi, at han skulle komme herhen. Hej. Gæt, hvem der vil komme her i dag. Det regner lidt. Nej! Det er okay. Nå. Vi har fået folk til at hjælpe her. De 2 gange, jeg stod i kø, det er faktisk der, hvor det regnede mest. Ja. Men kan vi lige snakke om noget? Hvad skal vi snakke? Vi har fået refill på alkohol, så vi har fået 9 mere rammer alkohol. Okay, hej vloggen. Klokken den er cirka 4:30, og vi skal til at gå mod pladsen, hvor der er musik. Glæder os mega meget. Vi har jo fået lås, fordi Maddie hun er kommet. Og Agnes, hun ved ikke, hvordan man løser det her. Hvordan åbner man det her? Nu prøver jeg nogle forskellige muligheder. Altså, jeg har... Den er låst. Den her.
Ja. Nej, jeg tænkte det godt, men det er jo bare mega åndssvagt, hvis man skal have Nej, så tænker jeg, så den eneste mulighed, den er jo... Altså, Ja, det er jo mega fucking... At den eneste mulighed vitterligt, jeg skal brække det her op. Skal jeg der knække min negle på det? Det er sgu da idiotisk. Vi ved, at vi ikke er de eneste. Jeg er i hvert fald glad for, at Maddie er lige så dum som mig. Dum. Men nu skal vi ind på pladsen og høre Pakka. Vi er inde. Vi er fucking inde! Ja, tak. Så, Er I oppe på MIFA? Nå. Men vi er inde, og vi skal høre Pakka. Er du YouTuber? Ja. Hvad er dit navn? Status er, at vi faktisk bare gerne vil høre Pakka. Men mig og Emma, vi har mistet de andre piger. Men vi må hygge. Det bliver skide. Ja, det gør. Så ses. Hola. Status er, at klokken er ved at være lidt i suspekt. Vi kan faktisk se scenen. Ved Pakka, der var der nogen af os, der ikke kunne se scenen. Vi elsker Suspekt! Vi er ikke så, at det foregår, men okay. Hun har mit tungt, gør det rundt, den kan holde mig på. Det kommer helt ned fra min navn, som regnet er. Ja, hun vil ikke være så glad. Hej vloggen. Nu får vi mad, i hvert fald os tre her. Og Maddie og Agnes og Frida, de er derinde og hører Noah Carter. Hans familie var lige med ude og klipper på lidt. Og fortæl mig, hvad du får. Jeg får en lidt kedelig chili con carne. Det gør mig også. Jeg har fået bøf med næs. Fucking lækkert. Vi er sundt. Altså det er gourmetmad, jeg åbenbart får her. Jeg troede først, at vi kunne gå på. There ain't no person can see that I'm a motherfucking reality. No mama show you move it, yeah, push it back into it. Like it ain't nothing. Shake that ass, girl. Vi har lige været til 50 og hørt alle de gode sange. Jeg synes jo, vi har gjort det perfekt, fordi Annika er ikke spillet de gode. Nej. Godmorgen! Så er der morgenmad. Sådan en mac and cheese her. Og så skal vi snart ned på pladsen igen. Ej, lol, man kan se helt selv. Ja, det gør jeg først, når hun lige er ramt i. Så ser lidt sejre ud. Okay, du er god, Emma. Nej! Hej vloggen, her er Christian. Og Tuen. Det her, det er vores yndlingssang. PT er vi i gang med verdens længste beerpong. Vi har spillet i 40 minutter, tror jeg. Hej vloggen, vi er lige ude og hente opladning til det andet kamera. Og imens vi hentede det, så møder vi Emil Lange. Ja, jeg er sådan, what? Ej, er det ligner ham, der er ikke ret meget Emil Lange. Og så siger man, det er sgu da. Og så er vi sådan, hey Emil. Og så siger han, hej. Så går jeg. Ej, han var faktisk irriterende, synes jeg. Så ham er vi ikke fan af mere. Kan huske tænker jeg var altid tingene de så klar. Der hende jeg går i seng, takker jeg. Men kan du dufte? Bare lige lade den sætte sig. Over til drengene. Sæt dig nu. Det er Y-pigerne. Så er der Køvle, Y mod B. Vi har lagt dagens slagplan. Jeg tænker os. Det er taktikmøde her. Taktikmøde. Fuck ja, mand.
Altså, det er for nemt. Vi hører ikke engang lægge en taktik. Vores taktik er, at det bare Altså, jeg tror lige at lukke øjnene. vi giver dem lige en chance i starten, og så skal vi nok lave godt. Og så flækker vi. Det bliver for nemt. Okay, Flæk henter! De rammer jo ikke engang. Løgn! Stop! Okay, Flæk kaster. Okay. Nej, løgn! Nej, de er helt nervøse derovre, fordi de er så dårlige. Skal lige have en chance, jo. Stop! Kom så, Maja. Ej, nu får vi... Nej. Du skal ikke have på. Nej, nu får vi crash i vores camp. Løb for satan. Ej, piger, jeg shaker i hele hovedet. Ej, løgn! Stop! Men vi har en runde to go, jo. Tænk at være god til at drikke. Vi kan så meget andet. Vi kan... Ej, fucking altså, vi kan så meget andet. Vi kan bare se fucking godt ud. Pigerne har bare aldrig været bedre. Var de overhovedet nomineret i årets vennegruppe? Nej. Ej. I er nomineret sammen med A. Wow! Op med den, ned med den, rundt med den. Ned med den. Jeg har lige noget, jeg skal sige. De må ikke høre det. Jeg glæder mig virkelig til søndag aften, hvor vi ikke skal være sammen mere. Hey. Hvor vi ikke skal være sammen. Jeg kan nej, stop! Jeg kan simpelthen ikke mere. Jeg vil ikke mere. Og jeg synes, at det er simpelthen forfærdeligt at være sammen med Amanda. Hallo, hun lugter. Fucking. Ej, du lugter selv. Du har ikke været i bad i dag. Han er bare så fucking grim, at jeg har lyst til at kaste op. Hej, vloggen! Så vi ved vores spot. Ej, jeg vil faktisk høre noget nostalgisk. Vi sad for et år siden, mig og Maddie. år siden sad vi røg en smøg, kiggede på skoven, og så var der en fyr, der prikkede os på skulderen, og han hed Ghost. Ej, jeg vil faktisk høre noget. Ej, jeg ved godt, at det er fucking cringe, ikke? Men det er fordi, at der er sådan en ramse, som vi lige lidt til. Ja. Jeg vil nok sige, det hed op med ned med rundt med ned med. Men vi er i tvivl om det er rigtigt. Så jeg synes jo, det lyder lidt forkert, men jeg ved ikke, hvad er fejl. Nej, enig. Og nu har vi så lavet et nyt take, der hedder U-Man. Frida! Og det er, når vi skal brække os. Det har vi ikke gjort endnu. Men det kommer til at ske i aften. Jo! Velkommen til Forsudfruerne. I dag så er vi på Smukfest, og vi skal... Hvad er det, I skal? Vi skal høre sig. Og i dag skal de høre til sig. Jeg skal over på Kærligheden og se, hvad det har at byde på. Vi besøger vores camp. Nå, sindssygt. Nå, men gå. Husk at subscribe. Jeg har spist ham. Husk at subscribe og like. Vi ses. Han er i gang med at lave en podcast. Ej, pak. Og Nikia. Hvad? Hils sønner Mia. Hej vloggen, vi har lært ramsen igen. Op med den, ned med den, rundt med den, væk med den. Og så bunder man. God morgen. Det er en ny video. Sindssygt. Hvad hedder jeres kanal? Forsidefruerne. Husk at subscribe til Forsidefruerne. De har 7 subscribers, men de gør fandme meget for at nå toppen. De knokler. Du redigerer alle vores videoer. Hey. Jeg er ligesom Jonas. Hey! Skud Jonas. JJ. Okay. Nå, de har været med. Sygt. Nu sidder vi i tattoo-shoppen. Der er intet at være sur over her. Man burde være stolt. Venner, det skal Frida have. Og Maddie. Så er det mig. Jeg føler, Pia, jeg er i gang med at strippe foran alle. Ej, den er vild, den der. Okay, nu er det Maddies tur. Vi skal lige have Frida her. Så er vi fedt til fucking Bikini lavet lige på dine, som er jeg to lækker italiener. Lavet en panin, eller som vi kan i koksiller. Hun slår som en sten, da hun lukker mig ind. Vi ripper lamp og stoltræk. Du kan tale, at jeg giver nogen, der ikke kan i uden, mand. Jeg har endelig fået min Aperol. Jeg er meget glad for den. Så er der mad. Flæskestegburger. Jeg har egentlig allerede taget bid, men lad os se, hvad der kan. Lad os se, hvad der kan. Det er lidt en sjov kombi, eller det ved jeg. Der er æbler i. Så der er åkander med kasserolle, vil jeg sagt. Flæskesteg.
klar egentlig. Gjorde de det? Lå de Det var bare inde i sådan et lille skab. Det er ikke engang friskblad. Okay, men det smager ikke dårligt. Altså, det smager godt. Kan anbefales. Hvad siger du? Fra 1 til 10? 8, 7,5. 7,5 ud af 10. Så finder vi aftensmad i morgen også og rater det. Ja. Det her er 7,5 ud af 10. Kan det slå os i morgen? Det ser vi. Se. Hvad sagde den? Er det Dr. Arby? Hvad har du at sige til, at Frida hun skal bolle med Jonas Hjerm? Jeg vil bare sige, at hvis vi gør det, så findes der ikke nogen, der hedder Jonas Hjerm. Vi er på vej hjem. Morgen, Lucky Missen. Godmorgen. Bedst dag. Hvor mange dage er vi Godmorgen. Mandag, onsdag, hvad er fredag? 6. Det er 6. Det er 6. Og i dag skal Amanda have 6. Jeg skal ikke. Nå. Kan du ikke derhjemme? Man kommer rigtig hjem fucking klammer og bare... Så er vi i gang igen, og vores bok har det virkelig ikke godt. Men vi løser det. Det er en dobbeltbong, men der er kun én snor. Og så... Det kommer op fra mandag. Og hvem skal vi høre i dag? Vi skal høre... Ja. Ja, vi skal høre Vestermis i dag. Og Lamin. Og jeg håber bare også, at han kommer. Og det regner lidt. Vi er ved godt mod. Nu skal vi spille kævle. Og de ved godt derovre, at de får tæsk. Er det ikke rigtig flæk? Nu vinder Y-pigerne. Den her, den er altså lækker. Status, det er, at nu skal de andre have tæsk igen. Nej! Det var fordi, de snød fucking meget i går. Bare ikke indrømme det. Y-pigerne, de snød fucking meget. Ja, fucking meget. Lidt trætte i dag, men jeg kan godt mærke. Her er kommende journalist, Amanda Lund Madsen, står lige nu med dagens taber af kævle endnu en gang. Hvordan har vi det? Altså, jeg vil jo godt medicin, så jeg øver mig lige at være sund. Og derfor drikker jeg lidt. Mig og Frida, vi har deltaget i en konkurrence i går om at komme i træhytten. Det er de der træhytter, der er deroppe. Så har Frida skrevet, at hun har fået den der tatovering. Så jeg ved ikke, jeg tror, vi må komme derop til Gilly måske. Fordi den starter med, man skulle være et svin, hvis den ikke starter dagen med et nummer med Gilly. Og jeg, og jeg tror, det er nogen deroppe, der har sat den på. Og så Hvad siger hun? giver jeg den til dig, fordi jeg tror, de spiller sangen. Så kom jeg selv ikke på. Nej! Jo, og så ringte hun igen og sagde, tillykke, dig og 5 piger må komme op og høre Gilly. Jeg ved ikke, om det er i træhytten eller hvor det er. Det er selvfølgelig er det. Og så er jeg også, at når man har et røvgivær, så skal man op og høre Gilly. Okay. Hej bloggen! Vi har fået fint besøg i camp. Skal jeg lige sige hej? Filmer du, eller hvad? Er du YouTuber? Jeg hedder Valdemar, og jeg har fundet på Mark 2. Jeg er på Skanderborg Festival. Kærlighed. Og så herovre. Jeg hedder Rasmus Knudsen, og jeg bor sammen med denne flotte fyr, og nu også denne flotte herre. Og vi har været her siden søndag.
Og jeg er træt, men vi er fuld igen, så det er godt. Okay. Det er ikke så godt. Vi skal over og klippes i skoven. Skal du være karse med mig? Karse? Skal du være karse sammen med mig? Jeg tror, jeg er en af de grimmeste. Ja, der kommer opdatering senere. Så kan være, at jeg har skaldet på det tidspunkt. Ej, det må vi have set. Vi ser på det. Hej vloggen! I dag der skal vi lave byfunk til tun. Og vi starter med lidt gin. Ja. Vi starter lige med at lægge en god bund med iste. Det var fint. Eller lidt sporty. Så er der gin. Så er lidt sommersby. Og lidt salt on top. Faktisk ikke. Nej. Vi kan ikke noget for kogt jo i. Lidt ulækkert, er det ikke? Det er jo det, der er meningen. Måske vi skulle have noget tequila i nu, når der er salt i. Ja. Ja. Fuck for klam. Prøv lige, er der en, der kan holde den der for mig? Jeg holder lige smøgen, mens der er byfunk. Mine damer og herrer, tun. Til hunden med byfunk. Det er rent gin-blok. Nej. Ding dong, så er der byfunk. Saltvin. Ej, det var altså fordi, det var i tequilaen. Jeg kan kun smage salt. Altså meget var der altså heller ikke. Jeg gjorde det for vlog. Hej Tuslak! Det er, at vi står og er klar til Anton Vesterlund. Og jeg glæder mig så meget! Okay, hej teori! Vi tror, at de lige står. Hej Vloggemisse! Vi er på mad fra hjemlandet. Nej, så Amanda har lavet det til os. Hjemmelavet. Smut! 20 25. Vi er alle sammen. Kom nu lidt. Altid god stemning. Okay, Jonas Strøger og Dengel. Det havde jeg også på. Han fuldstændig legendarisk aften. Ej, vi ser meget fuldt ud. Okay, hygge. Jeg har jo ikke nogen mobil, så derfor lånte jeg Amandas kort, fordi hun er så sød, så har jeg mistet så spille eller noget. Vi nåede ikke at købe noget. Og hvad er det bedste? Jeg skammer mig virkelig meget, men rigtig skammer sig også. Mega ked af det. Jeg er bare virkelig bange for, at der er nogen, der vil bruge en masse penge på det kort, fordi Amanda er så rig. Status er, at vi er kommet op i træhytten. Vi skal lige se udsigten. Og så er der bare hyggeligt op. Se det lidt lyskæder. Hej vloggemissen. Vi har fået tapas. Prøv lige at glow der. Og det er godt. Nej, det er ikke vores nye tatovering. Endnu en tattoo. Smukt tap. Godmorgen. Vi er lige i gang med at lave status med meget alkohol, vi har tilbage. Det her, det er status. Her er der gin, vodka. Og det er virkelig ulækkert. Vil du have nogle af dine tortilla-pandekager? Nej. Godmorgen. Klokken er 12:30, tror jeg. Ja, vi er faktisk lidt travlt. Ja. Jeg har taget en masse vlogs. Vi synes, det var lidt hårdt at komme i gang, men vi har ryddet op. Okay. Og vi skal høre Nick og Pay i dag. Og Sean Nis. Så er en bong. Det er den her,
Og der er ikke så mange kalorier i. Sker der, Frida? Du kan ikke knække. Jeg kan virkelig ikke lide at tage bunge, så jeg knækker den lige. Nej, jeg er ikke engang ude. Ej. Så blokken. Nu skal vi til at spille pyramide. Fuck, det bliver så fucking fuld af det der. Marina, du har. Okay. Jeg har fået en ny mobil. Den kan faktisk slås op. Ja. Og jeg tager lidt sådan i dag. Det er så godt vejr. Vi kunne lige se, at vores nabo var lidt presset. Men pigerne er lige gået over med et shot til ham. Et tequila shot. Han ser ikke helt tilfreds ud, faktisk. Vi skal jo i gang. Ja, det er shot. Er nogen, der har en træer? Ja, jeg har 2. Nej, booty up. Booty up. Maddie, de er imod os derovre. Hvad? Ja, vi spiller kævle efter, så det er også mod jer. Piger, vi gider ikke vinde mere. Det er faktisk blevet 13. Den, der tager på den her, må jo give 2. Jeg har en 5'er. Nej, men det har jeg rent faktisk. Ej, det er løgn. Kan det? Jo, der er både en 6'er, og du har en lidt sen reaktion derovre. 4, og du har en S. Okay. Så har hun jo bare det hele, der er der. Hej der. Og de er friske. Hej boys. Er I på? Er det ginbong igen? Nej. Nå, okay. Fair nok. Psykodrengene er kommet tilbage i vores camp og starter dagen ud med en jægerbong. Er du begyndt, eller hvad? Nå, okay. Ej, Frida! Nej. Så resten. Ikke slem endnu. Senere, så. Du har den der kun. Du har den. Det er det, for fanden. Kom nu, helt. Kom nu, Frida! Masser af nu. I dag der skal vi lave en bong her i køkkenet. Vi starter med en shakersport. Ja, tak. Men ja. Så tager vi smørsport. Nej, bare en lille bitte. Og så kommer der sådan, det er ligesom bagefter med det her. Vi får lidt mintu i bagefter. Så kommer vi lige lidt mundskyld i. Kommer vi lige af. Bare lidt her om altså, der skal bare et nip til af jæger. En lille nip jæger. En lille teske. Ja. Ligesom, jeg siger bare, prøv lige at se. Så det blander ikke. Det er ligesom at tage vaniljesukker. Altså, det er også bare... Måske lige... Den blander ikke. Altså, den er stak her. Der skal ikke noget. Ej, det er fandme godt gået. Loki ret godt, faktisk. Jo, det er ret godt. Jeg er god i køkken, var jeg er god i køkken. Hej, blokken! Frida har skruet. Mød ham med vandposten. Fandme i orden. Hej, blokken. Hej. Vi er til Nick og det er mega godt. Hej, blokken. Vi kan lige dokumentere, at Emma hun er en girls girl today. Jeg har faktisk kun lørdagsarbejde. Og så har jeg lige givet en tampon ud. Så alle damerne, de elsker mig. De ønsker mig en mand. Ægte. Altså, det er fordi hun har byttet sit armbånd med en, der skulle herhen i morgen. Så girls girl. Hej vloggen. Vi er nået til søndag, og går han. Fridas kysseven går derovre. Nej, hvad hedder det? Vi er nået til søndag, mig og Emma, vi skal hjem i dag. Så vi har siddet og pillet små plastikstykker op på vores camp, fordi at vi skal have vores penge tilbage. Og hvad? Ja, det sov du. Det er også okay, fordi I skal til teltet og noget af det. Og nu går vi med mit lort og soundboxen op i en lortelang kø lige i solen til at komme ind på parkeringen Vesthalløj, så vi kan komme hjem. Og jeg er max presset lige nu på
både at stå i en fucking varm bus og skulle køre hjem i en bil. Altså, det er så langt fra, hvad jeg kan lige nu. Jeg kan sidde i skyggen i luft og trække vejret, lave vejrtrækningsøvelser. Men stå i en bus, der er varm, og køre i bil. Altså, jeg glemte at tage poserne med, Frida, så hvis jeg skulle kaste op. Fuck. Den er stærk over. Altså, vi kan jo ikke få den der med i bussen egentlig. Hej vloggen. Mig og Maddie har det lidt hårdt med at komme i gang, men det går okay. Så okay, vi har drukket en øl. Ja, og nu skal jeg have den her. Ja. Det er jo ikke en ølbånd, det her, du drikker bare. Ej, hvad laver du? Ej, jeg var lige bare kastet op. Prøv lige igen. Det er sådan lidt ondt i halsen. Altså, jeg vil gerne drikke den, men jeg kan ikke komme ned. Ja. Jeg prøver at se, om jeg gør det hurtigt, om tænker. Hej vloggen. Hej vloggen. Så er vi tilbage som de eneste. Jeg fik begge to noget på den dumme i år. Ej. Skal vi prøve? Ja. Vi prøver at bunde hele den her, men vi lover ikke noget. Op med den. Lige med den. Rundt med den. Lige med den. Det kan jeg ikke. Det er meget noget nu. Så er det okay. Nej. Frida, hun tager en ny en. Hun tager. Og vi skal høre, Meditams i dag. Vi glæder os rigtig meget. Og vi kom i den situation i dag, vi fandt ud af, at ingen af os har et kort. Fordi jeg har ødelagt min mobil, og Maddie har fået en ny mobil, så var der ikke noget at komme kort på. Så vi har lige fået 2K på armbåndet. 2K på armbåndet. Det her armbånd, det er 2K hver. Så det er det eneste, vi kan betale med. Og så kommer Zacharias og henter os senere. Hej hej. Wow. Så den første ting, hvis du tænker på VUC, det var VUC fra. Hvis du ikke ved det, så vil jeg sige til dig, det er musik. Og det er derfor musik er folks livsstil. Fra morgen til aften, også om natten. Så jeg kan sige til dem, je vais pas plaisir avec les nations. Hey! Oh! Hvad siger vi? Livsstil er en lifestyle. Ej, penge på mine fingre, der ser blender. Fortjener folk en chance mere? Ja, fortjener. Må vi godt det? Vi kører! Hej vloggen! Nu er vi tilbage på kærligheden. Og vi kan ikke mere. Og jeg er fugtig. Ej, Frida, hun er fugtig. Nej. Vi er kommet tilbage til vores telt. Ja. Det er næsten det eneste, der faktisk står rigtig fint op. Ej, her har vi hygget i dag, skal I lige vide. Her har vi hygget med shortedrengene. Og ja, nu skal vi... Der er nogen inde i vores telt. Nu skal vi have vores ting, og så kommer Saki og henter os, og så skal vi hjem. Men vi har ryddet meget fint op. Der er faktisk ingenting overhovedet. Vi skal bare lige have vores ting, så teltet det flytter vi bare lige væk fra vores plads i hvert fald. Og så får vi pengene retur, og alle er glade. Maja, vlogget Maja. Så det er det her, der har lyst hele dagen. Så, men ja, det kan være, at vi laver en ordentlig outro, ellers så er det her vores outro. Det har været en fornøjelse. Smukfest 2025. Vi ses næste Vi år. ses næste år. Ja, så drømmer jeg godt sådan her. Slut den! Ja. Husk at subscribe til Forsiden, bruger det.